Hvis man som behandler gerne vil skrive en besked til en af sine patienter igennem appen, så kan man bruge den sidste genvej, der hedder beskeder. Den kan man trykke på, så kan man se hvilke patienter man har aktiveret i forhold til denne her beskedservice. Der er kun aktiveret Anders Mikkelsen. Jeg kan gå tilbage, så kan jeg gå ned på mine patienter nede i bunden. Så kan jeg vælge for eksempel Andrea. Hvis jeg trykker på hende og trykker på detaljer oppe i toppen, denne her drop down, så kan I se, at jeg kan aktivere en chat med mig som behandler. Så er den aktiveret, og det vil sige, at nu kan jeg også skrive til Andrea. Så når jeg går tilbage til hjem-knappen og trykker på beskeder, så vil I kunne se, så ligger Andrea også klar. Så kan jeg trykke på hende, og så kan jeg skrive en besked her, som jeg kan sende, og så kan hun svare mig ved lejlighed.